stukket af på uskyldens vinger. Klokken er 7. Er det nu, jeg taster og ringer? Det er en håbløs situation. Lad mig komme igen til nogen. Her er mit navn og min lokation. Tag den telefon. Jeg melder mig helt uden tvang. Så sæt sirenerne i gang. Fanget i mørket, ring 112. Mit ikke i kø alt for længe. Mit hjerte er knust, jeg har ingen kontrol. 112. Sæt sirenerne i gang. Endnu en morgen. Jeg er fuld og vækker min opgang. Nu banker det på. Din nabo